Hej alle sammen til denne her, velkommen til endnu en video her på min kanal. Jeg har ikke lavet videoer i lang tid nu, og det har en særlig grund til. Jeg har downloadet et nyt app her. Jeg håber ikke, den kommer til at irritere lige så meget som en anden app, men jeg kan stadigvæk skærmoptage. Og jeg slettede den anden app, så jeg ikke kunne skærmoptage. På grund af, at den var pisseirriterende nogle gange, når jeg skulle starte videoen. Jeg fik nærmest bare helt spat. Og ja, så er jeg tilbage her på YouTube igen. Efter en lang pause. En uges tid, ved det ikke, 2 uger. Det var faktisk en gang. For lang tid sidst, jeg optog. Men yes. Så jeg håber, den her app her, den hjælper mig godt på vej. Og så skal jeg også bare... den er faktisk lidt anderledes, så den her. Jeg skal lige vende mig til at bruge den her app her. Og så tænker jeg også bare, at vi skal gå i gang med gamet. Sådan der. Så kommer vi i gang med gamet. Og så får vi sådan lidt at se, hvordan det kommer til at gå her. Yes. Jeg har spillet det her sådan lidt, men efter en alt for lang pause i at spille det her Flood Escape 2, så må jeg sige, jeg skal lige træne lidt mere op igen. Men jeg har vist nok optaget det på min kanal før, det kan jeg ikke lige præcis helt huske. Altså helt ærligt, jeg kan aldrig få til at lave det. Jeg har kun lavet det en gang her. Eller flere gange har jeg lavet det, men ikke i dag. Men så får vi sådan lidt at se, hvor god jeg er nu her til. Men han har set, jeg joiner det, ved jeg ikke helt. Men jepski. Jeg joiner en af mine venner her i Roblox. Det er ikke en, jeg sådan kender i virkeligheden. Det er en, jeg fik som ven, der spiller meget der Flood Escape 2. Han er okay god. Han er fin nok. Man kan simpelthen ikke hoppe ud der. Ja, men og insane. Yes, men det er den her app. Eller ikke app, men det her map her. Det er den, jeg elsker, fordi så kan jeg endelig prøve at se, om jeg kan lave det igen. For det meste klarer jeg det der trick der, som jeg lige kan få at se lige om 2 sekunder. Her, jeg prøver. Jepski. Jeg gjorde det. Men han overhagede faktisk på os om der. Idioten der, men... Ja. Hvad? Hallo? Jeg bruger for nogen, der tager den der. Og der. Come on. Amen. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her i dag. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her Flood Escape 2 eller 20, jeg ved ikke helt. Der må se på dansk. Nej. Det får vi sådan lidt at se, hvordan det kommer til at gå. Og jeg tror ikke helt, jeg optaget det her Flood Escape 2 på min kanal. Så den kommer nok bare til at hedde episode 1 eller sådan noget, det ved jeg ikke helt. Og jeg kan ikke se på min nyeste video, jeg har lavet, hvor mange likes den har fået, hvor mange visninger den har fået. På grund af, ja. Hvad? Altså helt ærligt, det der klarer jeg altid 100%. Okay.
Jeg offrer simpelthen mig selv. Det er en offring. Jeg vil ikke kunne klare den, hvis jeg ikke prøver at lave det der trick der. Det vil umuligt kunne klare den, men vi får se. Nå, min ven han er allerede død. Ham der, han hedder selveste Noob i sit navn. Og ikke engang fordi han er så noob, eller jo, det er han, men nå. Så får vi sådan lidt at se her. Nej, jeg plejer at kunne lave det der trick der. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her spil i dag? Giv mig en eneste god forklaring på, at jeg ikke kan finde ud af at spille i dag. Fordi i går der gjorde jeg nærmest. Det var faktisk jeg har faktisk lige for noget tid siden, der spillet. Der var jeg tæt på at klare den nyeste bane, der er kommet. Der hedder Crazy. Og det er næsten Crazy. Jeg mener hvis nok, man skal være 2 til at klare den. Sådan. Det mener jeg vist nok, fordi ellers kan man ikke klare den. Det jeg mener med den. Ikke 100 p, men det er 99 p. Kun 2 her? Nej. Come on, bro. Ja. Men så tager jeg lige det her. Bum, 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 bum. Altså helt ærligt, jeg holdt den der hop-knap inde. Sådan der, så har jeg lige fundet en ny server her, fordi jeg er ikke særlig fan af, at der er alt for mange inde på en server. Altså i det her flot escape 2.0. Jepski. Hallo. Kan han ikke engang finde ud af at hoppe op af de der trapper? Stige noget. Det er ikke trapper, det stiger. Ej, så er man godt nok noob. What? Kan han ikke engang finde ud af det nu? Okay, så. Sorry guy. You are my man. Eller ikke på den måde, men du er god nok. Håber jeg i hvert fald. Fordi ellers så klarer vi aldrig nogensinde Crazy, hvis vi når dertil. Det tror jeg ikke, vi gør. Jeg tror ikke, vi kommer til at klare Crazy, hvis vi når dertil, fordi ham der er død inden for længst. Ja, det tager i hvert fald ikke ret lang tid, før han dør. Men jeg må gøre det bedste for ham. Jeg tager bare alle knapperne for ham. Det er flink nok af mig. Ikke fordi... Altså, man tjener jo lidt flere penge, når man tager knapperne, men... for at være flink at sidde. Okay, det var ikke... Det var... Oh my god. Wow, så det var mig solo. Bro. Og så kan jeg finde ud af at skrive hey. Okay, så. Okay, så. Okay. Jeg er ikke særlig god i dag. Jeg er ikke god til det at spille i dag. I går der spillede jeg det fint nok. Der spillede jeg det ret godt, må jeg indrømme. Jeg tager den her knap og næste knap, fordi det kan du heller ikke finde ud af. Tror jeg i hvert fald. Gætter på. Men skal jeg lade ham der prøve at tage den her knap der? Det kan jeg godt. Hvis han vil. Prøv det. Kan du? Ja. Jamen, det er fint nok for mig, så. Så kan du tage næste knap. Ja. Det er okay for mig. Kom. You did it. You can win the game, man. Kommer du? Ja, den kommer nu her. Ja, kom så. Du må få lov til at tage knappen. Jepski. Så. Kom. Så den der. Knap der. Jepski. Hvorfor siger jeg ski, når der? Du klarer dig skam udmærket. Ja. Så dum er du heller ikke, som jeg lige tror. Det kan han til.
yeah. Okay, jeg tager lige de her 2 knapper her. Er det okay? Eller vil du tage den der? Må du også gerne. Må du meget gerne, hvis du vil. Jeg tager den her, du kan tage næste, hvis du vil. Jeg er flink mod ham. Indrøm nu her bare, jeg er flink mod ham. Du må tage den der, hvis du vil, ikke også? Det der kan man ikke helt, men alligevel gjorde du det. Ja. Men så tager jeg lige den her knap her. Så må du tage næste, du må. Ja, som jeg ikke kan finde ud af at hoppe. Oh my god. Bro. Ja, du må tage den der, hvis du vil. Meget gerne. Han klarer det udmærket. Så op der, og så kan du komme ud. Yep. Good work. Okay, den der knap, der tager lige sådan. Du kan tage næste, hvis det er. Er det okay? Jeg skal have lidt gavn ud af de her knapper her. Hov. Ja, det er det, jeg siger. Jeg kan ikke finde ud af at spille i dag. Du må ikke tage den der knap der. Du dør af det. Jeg tager den altså. Jeg vil ikke have, at du dør. Og er det okay, jeg også lige tager de her knapper her? Nej! Okay, du tager bare den her knap. Oh my god. Jeg håber, du klarer det. I am dead. Han kan desværre ikke helt. Nej. Give up. Giv bare op. Indrøm nu bare, at du ikke har en chance. Ja, det der spring der, det kunne faktisk godt være nice nok, hvis du klarede det. Men yes. Jeg tager den her knap her. Right here. Den her. Nej, bro. Du må ikke følge med for at tage den her knap her. Du er ikke død, vel? Det er ikke. Jeg ved, du kan, du er en supermand. Hey, held. Du må også gerne tage den der knap, hvis du vil. Du klarer det skam fint nok. Okay, så tager jeg lige den her knap her. Knappelidap. Teamwork. Ja, det er bare så meget teamwork. Okay, gør det der langsomt, hvis du er live. Det er du ikke også? Ja. Okay, det der kan du faktisk godt klare. Gør det langsomt. Ikke så hurtigt. Jeg vil ikke have en dør herude. Jo. Wow. Ja, okay. Ja. Det er okay, jeg lige tager den her knap. Ja, du klarer dig. Håber jeg i hvert fald. Du må gerne tage den her knap, hvis du vil. Bum. Jo, du klarer det faktisk. Okay. Ja, jeg tager lige den her knap her. Og hvor langt er du dertil, så må du meget gerne tage den næste knap. Hvis du vil, og hvis du kan. Kom så. Yeah, boy. Vil du tage den? Yeah, boy. Hvor er du? Du der. Oh my god. Skibidi bip bip. Nå, men du klarer det i hvert fald.
You are pro. Du er pro, man. Kan du tage den der? Hvis du klarer det der parkour der. Jeg hæpper på dig. Jeg ved, du kan, du er en supermand. Jeps. Og du kan tage næste, hvis du vil, fordi så tager jeg lige den der. Pas på, du ikke dør. You want it. You got it. Nej, jeg kunne ikke lave det. Oh no. Er han død? Nej, det er han ikke. Du må også gerne tage den der knap der, hvis du vil. Vil du? Ja. Du er en pro-mand, mand. Ja. Hvordan? Yes, you are pro. Pro. Kommer du? Ja, kan du klare det der hop der? Nej, hop op. No way, he's dead, bro. Ja, jeg gør ham ligesom Swan. Han er så cute, han er. Han er så cute. Yeah, cutie. Det jeg håber jeg meget gerne han kan. Godt break. Håber han overlever med at hoppe tilbage. Gjorde han det? Ja. Det er det kan. Nå, det var der. Det var synd for ham. Men så bliver jeg nødt til at klare det alene. Det tror jeg ikke helt han kan, fordi... Eller at jeg kan, fordi han er så pro til det der spil der. Det her. Oh my god. Dead. I'm dead. Jeg er ikke så god det. Jeg tager de 2 knapper her, så må du tage næste. Ja. Come on. You got this, boys. You got that, boy. You got that button. Eller et eller andet, hvordan man siger knap på engelsk. Er det ikke button? Oh. I take that button. You got that? Alright. Right. Righty. Okay, lad være med at gøre det her trick her. Fordi det vil du overhovedet ikke komme til at klare. Og lige for at beskytte ham dog. Det må man godt. Okay, nu er vi 3 herinde på. Det er godt nok. Du må op. Der, du må godt tage den her knap der. Så tager jeg den her, og så kan ham der, hvis han overlever, er han død. Ja, nej, jeg siger bare ikke helt, han er død. No, he's dead, bro. He is dead, bro. Er jeg god til engelsk? Jeg ved ikke, om jeg er.
Jeg fokuserer ikke lige så meget lige nu her på, hvor lang tid jeg har optaget det. Eller optaget. Det er det. Skal lige fokusere lidt på noget. 20 minutter, du. Det bliver sgu en lang video. Video. Okay, en af jer kan godt tage den der knap der. Du må gerne tage den der knap der, vil du? Ja. Okay, det gør jeg bare. Det Ja. Han ved, det er han ikke helt. I er nødt til jer alle sammen derude, hvis I gerne vil prøve at spille. Jeg vil bare sige det der foran noget. Det var ikke det, jeg ville sige, fordi det spiller heller ikke så meget, men det der GTA noget, eller et eller andet. Så må I bare gerne skrive det noget i chatten, fordi så dem, eller et eller andet. Så må I meget gerne skrive det noget i chatten, fordi så får lov til at spille med mig. Det der GTA 5 online. Og så kan vi opleve venner inde på PS4. Egentlig ikke fordi... Jeg ved ikke engang. Jeg har bare med at sige et eller andet, og så siger jeg noget, jeg alligevel ikke overholder. Men det overholder jeg altså. Godt hvis I skriver noget i kommentaren, at I vil gerne spille med mig. Så skriv jeres PS4 navn, men det er først på mandag, sådan set, at jeg kan spille, så det er først der på en måde kan. Ja, det er først der på en måde kan jeg spille. Ja. Ellers så låner jeg lige min storebrors PlayStation, fordi jeg skal også spille lidt GTA der. Så det kommer an på, om jeg egentlig har lyst. Fordi der er et eller andet game af min PlayStation. Men jepski. Så klarer vi lige holde den her bane her. Og så tænker jeg også bare, at vi stopper for den her. Ja. Godmorgen. Nej, jeg kunne ikke bevæge mig. What the crap? Jeg kunne ikke bevæge mig. Oh my god. Oh my god. Skal lige hurtigt, så de ved, at YouTuber like the video. Bare like the video. Like the video. Og jeg kan vide, hvad det svarer til det. Og de faktisk tror på, at jeg er en YouTuber. Jeg håber, jeg skal. Så tusind tak, fordi I så med. Smid et like, hvis I kunne lide den, og mange og smid en kommentar, fordi så kan I nemlig få lov til at spille med mig i GTA 5 online. Og så kommer der nok mere af det her Flood Escape 2. Så jeg ved ikke, om det kommer til at hedde episode 1, eller det bare hedder Flood Escape 2. Jeg spiller med min gode ven eller noget. Det er ikke helt, jeg får en ny ven, det ved jeg ikke helt. Men tusind tak, fordi... LOL. Oh my god. Tusind tak, fordi I så med. Smid et like, hvis I kunne lide den. Og meget gerne også smid en... Hold da op. Og meget gerne også smid en kommentar. Og I undrer jer helt sikkert, hvor jeg er henne. Jeg er et eller andet mærkeligt sted henne. Så jeg lærte et eller andet sted. Hey bro. Ja. Men husk at smide et like, hvis I skulle lide, når markerne og smide en kommentar i næste video. Hej hej.